Her starter vi så med 5 minus 4 og 20 minus 5. Og det her er så større end, og det betyder, at større end-tegnet, altså er der hegn, vil spise det største tal. Det næste, det er de samme tal, vi bruger igen. Det er så bare mindre end. Og det betyder, at hegn den har fået for mig at spise, så det vil spise det mindste nu. Og det er så 5 minus 4, den går efter. Velkommen til Matematikpoolen. Mit navn er matematikfæsser, og i dag skal vi have om uligheder. Og vi har her en ulighed, der hedder 3x plus 4 er større end eller lige med 2x plus 10. Og det skal vi så have forkortet ned nu. Og så starter vi så med, at minus 4 har, fordi vi vil kun have x'erne. Ja. Så det er bare 3x plus 4 minus 4. Ja. 2x plus 10 minus. Fordi hvis du minuser med 4 herover, så skal du også minus 4 herover. Og så, ja. Og så når vi har regnet det ud, så giver det så 3x større eller lige med 2x plus 6. Ja. Og så minuser så minuser vi så med 2x, fordi vi vil kun have 1x her. Og så er det så 3x minus 2x større end eller lige med 2x plus 6 minus 2x. Og det giver så x større end eller mindre end, og det giver jo så 0, så det bliver ikke nok. Så er det så 6. Så x er større end eller lige med 6. Fuck ja!